I er ved at få en gennemgang af det her meget spændende palads, vi har her i Bundi. Og her boede Queen Mary, da hun var i 1911 og hilste på Maharajaen. Det var hendes fotograf, der tog billedet af ham. Det var meget høfligt. Det ser meget beskedent ud, ikke sandt? I forhold til de andre herligheder, vi har set. Det her var kvindernes opholdssted. Prøv at se. Der havde man fastsat en gynge. Så kunne man gynge frem og tilbage der. Og her er der så en lille lysthus. Hvis det blev for varmt. Eller hvad nu, man har brugt det til. Her sidder der bare en million flagermus. Hold da op. Her sidder der bare en million flagermus. Hold da op. Der er en flot udsigt, ikke når man ligger helt op på toppen af bjerget, men der er fandme også langt ned. Især når man skal op, om man så må sige. Vi troede lige, vi skulle ned, men så skal vi simpelthen op igen. Men det er et meget smukt galleri, der ligger heroppe. Det er jo flot view her. Og en lille park her. Det er også for the ladies at se. Der er noget, der blomstrer. Det er så fint. Ej, hvor er det fint, ja. Chitrasala. Bundi Palace. Chitrasala. Means painting gallery. Interessant. Det er en stepwell. En lille en. Så kan man sidde der med bløde puder, men i gamle dage var der også træer. Der skygger desværre, de er gået ud. Så nu må man klare sig uden. Her har vi en Nandi, der sidder og beundrer en Lingham og en Yoni. Flot billede her. Han passer på dem, der ikke sker noget ondt. Det er så billedgalleriet her med visene i midten, og til højre er Maharajaen, var det ikke sådan, og præsten til venstre. Og fruen her, hun er kommet lidt uden for centrum her, ser det ud til. And what's that up there? Yeah, that's of, in that there are two animals. Yeah. But they have one head. Yeah. When you see it from left, it looks like an elephant. When you see it from right, it looks like a bull. Yeah, okay. So there's two heads for one animal, and the bull is of Shiva. Wow. And she is holding a fly whisk. Giver med til Vishnu Parvati og... At det må være Shiva, Parvati og en lille Ganesha. Kan I se det til højre? Det er sådan lidt ramponeret, men også meget smukt. Klari her. Ja, jeg vil gerne høre en god historie. Blue is Krishna. That's Krishna. And in this painting, Krishna is holding mountain on his little finger. Oh, yeah. I can see some finger all over this. So, in that, why? The reason? Why he is holding the mountain, the big one on the finger. So, on the top of the painting, you can see there is an elephant with seven trunks. Yeah, like an octopus, and that's the elephant of Indra. Oh. Indra is one of the gods, and the name of the elephant is Airavat. And this elephant has a power of seven elephants, because it is of Indra, and Indra is the god. We believe that he is the god of rain, the monsoon rains. Yeah, yeah. So you can see there are a lot of rain, black clouds, and all the. Oh, yeah, that's really so what happened in that painting is Indra, the one who is there on the top, he made heavy rains in the village where Krishna was living. Yeah. And then there was a big rain, so then the Krishna took the mountain to use as an umbrella.
So once he took it on his finger, all the people, animals, they come under the mountain. Yeah. And he saved the life of the people from that big flood of rains. Very good. They're both impressed and gracious. Yes. Krishna is always the good guy, isn't he? Yes. Yeah. Krishna is always very good and yeah. very naughty and sort of that. What a naughty boy. Put them on the tree. And it's your little sorry. Oh. You can see they all are topless. They all have to climb the tree. They crowded the ox, yeah. What a teaser. Yes. It's going to occur in the little kid for that. That's why he was loved by all the people. All the he stole that service. Yeah, it's not too bad. Yeah. The yogi is not too bad. But sikke en spacemager. Ja, han har da været noget af en spacemager. A lot of humor, huh? Yes. Det er nogle meget potente kvinder, de har. De skyder tiger, kan I se. Hold da op. Og her. Ja, de er antiloper og sager. Flot. Det er ikke, de kan. Royal Elephant Shower. Very good. Der er en lille abesammenkomst der. Ja. Der er simpelthen en rooftop alle steder her. Med husene i Indien. Et ekstra rum, de har til. Om ikke andet at tørre tøj i. Maharajaerne, de havde elefanter til at komme op til toppen med. De gad sgu ikke at gå hele vejen. Så. Up there. Og en masse yeah. små grisebærer der. And bats, you know, the bats flying, hanging on the... Bats og yes. grise og monkeys. Yes. Der er grisebadser på kørebanen her, og hvis man lige laver en rooftop tingest, så kan man møde Ringo Starrs. Hvad stod der? Det er sgu da et meget godt navn. Og Elisabeth har fået øje på den her art school, hvor de sidder og arbejder med arts. Langt ind i det mørke. Det er flotte ting, han laver.
He had smoking fit on him. And you had seen. Oh, it's a small leg. Selvom om alting er faldefærdigt, så er der altså flotte malerier og stor glæde blandt de unge mennesker der. Hallo, hallo. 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 Hallo, hallo, hallo. Et rigtigt hyggetempel her på hjørnet. Man kan slå sig ned og snakke om, hvad der optegnes. Hvis man kigger op her på fordoms storhed. Stormast, det er til internet, og mobilen har jeg prøvet det med chaufføren. Anerkendt det trips, TripAdvisor, men og Lonely Planet. Men det er sgu noget skummelad, kan til Morgan's Place. On top of Hotel Casera Paradise. Det må være her. Der er skumle personager her i. Hotel Casera Paradise. Se, hvor fint vink. Også få massage, hvis man tør. Og så skal man gå op ad trapper. Hold op. Mange trapper. Flotte dekorationer. I den her 3-etagers rooftop restaurant building. Man ser de her åben atrium gå. Det er godt, der er gelænder på cirka 1 meters penge. Så, kom så Lisbeth, ja! Yeah! Lyset skinner for enden af tunnelen. Vi spiller Pink Floyd her. På 4. sal. Det er sgu da lige noget for os til. Det er et fantastisk sted, det her. Det er godt, Lonely Planet gik helt herop, så vi også kan sidde og hygge med masala chai. Vi kunne godt være tigerdyret, der ligger der. Nu bliver det snart bælragende mørkt. Spæt, så skal vi finde vej hjem gennem heste, og, eller rettere kolorte og grisemøg. Helt til vores hotel, mange kilometer væk. Ej, hvor bliver det spændende. Her har vi jo en rigtig rooftop her. Og en flinke tjener sagde, at vi skulle gå herop og kigge. Det er en fantastisk udsigt. Og Lisbeth må ryge. Ja, var det godt. Og der er muslimsk skønsang. Hallo. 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 En helt utrolig visuel effekt, den der du har. Og Elisabeth har fået askebige. Selvom det ellers er meget forkert at ryge. Også her i Indien. Der er begyndt at komme lys rundt omkring i de små huse. Lige så stille. Det tog så lang tid at komme ned alle de trapper, der nu det blev en helt mørk. Jo. Så er en af Elisabeths venner her. Jeg ved ikke alle, hvor hun kender fra. Hun vidste, hvor hun hedder i hovedet. Det er meget mistænkeligt. Hallo. Ja, thank you. Det er et blandet shop her. Jeg tror, at kona kigger. Men den er ikke død, den ligger bare.